Hej alle sammen og velkommen til den her video her. Jeg har Mutti med her. Men Mutti, det skal slet ikke handle om dig. Okay. Du skal slet ikke være med i den her video her. Jeg var lidt for hype. Challenges på YouTube har altid været en rigtig stor del af YouTube. Det har udviklet sig rigtig meget igennem årene. Og det er sådan, at i dag, der kan man for eksempel ikke bare lave en video, hvor man spiser chili. Fordi at konkurrencen om seertallet er simpelthen blevet så stort, at man bliver ligesom nødt til at op sit game nu om dage. Og i dag der skal vi altså ud og besøge en, der hedder Johannes, som virkelig har formået at tage challenges to the next level. Johannes han er 19 år gammel, og han udfordrer sig selv i hver eneste video, han lægger ud, på en unik og kreativ måde, synes jeg i hvert fald. For han skal nemlig i hver eneste video, han lægger ud, komme med en ny kreativ opfindelse, som han skal bygge og lave. Jeg synes bestemt, at Johannes han har en kanal på YouTube, som fortjener mere opmærksomhed. Og vi skal altså i dag ud og besøge ham og se nogle af alle de opfindelser, han har lavet. Og jeg glæder mig helt vildt, og vi skal altså lige huske på, at de her opfindelser her, de er altså hjemmelavet. Hvad så, Johannes? Nå. Johannes, det er jo så her, the magic happens. Ja, det er her, det sker. Du har jo en meget speciel YouTube-kanal, Johannes. Ja, det har jeg. Og jeg kan huske allerførste gang, jeg mødte dig, der kom du sådan løbende med sådan en lommelygte, du selv har bygget. Er det den der? Ja, men den virker bare ikke. Okay. Så når man drejer den her rundt, så drejer den motoren rundt. Okay. Det genererer så strøm til pæren. Du var ikke særlig gammel, da du kom løbende med den der. Mega hakket. Jeg blev så forvirret, da du kom løbende. Jeg tænkte, det er jo ikke normalt. Men nu har du i hvert fald steppet dit game lidt. Ja. Højere op, altså du har lavet nogle rimelig vilde ting siden da. Og jeg tænker, vi godt kunne tænke os at se noget af det, du har lavet. Du har lavet den økse. Yes. Den ved jeg, hvordan fungerer i det mindste. Du har fået inspiration fra Minecraft. Nej. Hvad er det seneste, du har lavet? Det er en fuldautomatisk chipsmaskine. Kan vi så få tips? Så skal vi lige købe noget olie. Det kan vi gøre i den fjernstyrede indkøbsform. Vi kan købe nogle kartofler. Vi er nede og handle. Ej, det er så mærkeligt, Johan. Det der, det er batterierne. Så det der, juicen kommer fra. Det kan sammenlignes lidt med benzin. Juicen? Ja. Så det er her, vi har vores energi. Ja. Og så løber energien herned. Og det er så den, der fortæller det her hjul, om den skal bremse eller køre. Og fordi at jeg har to fjernbetjeninger, altså en til det højre hjul og en til det venstre hjul, så kan jeg så styre dem uafhængigt af hinanden. Ja. Jeg er lidt nervøs, Johan. Mest fordi du skal styre. Ja. Ej, hvor det griner om. Jeg kan da godt vende mig til at køre sådan her ned og handle. Så må du bare løbe. Hvad laver du? Folk, der er sådan gamle og ikke kan bære en indkøbsvogn, ikke? Ja. Altså, det er jo mega smart. De kan jo bare komme kørende med sådan en her. Okay. Wow! Hvordan bremser jeg? Johannes! Jeg har lidt akavet over, at vi skal ind i Rema sådan her, men jeg vil gerne sidde i vognen imens. Ej, må vi få et billede? Det må I da. Har I nogensinde handlet sådan her før? Ja, mange gange. Det er normalt jo. Ja, jeg kender også alt for meget til det. Hej med jer. Hygger I? Eller hvad? Tak. Ja. Hej hej. Ej, hvor er det mærkeligt! Hov, vi skal lige have en tilbudsavis. Det skulle vi ikke alligevel. Sådan der. Skal vi bare have noget billigt lort? Ja, vi skal bare have det billigste. Jeg kan ikke nå! Ej, sorry. Du har opført rådende, Johan. Nå, det går. Er det noget, du har lavet? Du er simpelthen bare nogle opfinder, jo. Det blev den her. Da-da. Så har vi altså købt kartofler og olie til din chipsmaskine, som faktisk står lige her. Det er en automatisk chipsmaskine, det her. Fuldautomatisk chipsmaskine. Fuldautomatisk. Hvad er forskellen på en fuldautomatisk? Ikke noget, men det lyder sejere. Så det den kan, det er altså, at den kan lave chips, uden man skal gøre noget. Vi hælder bare en kartoffel ned i, og så fikser maskinen resten selv. Hvad, Johannes? Har du givet din maskine et navn? Nej, faktisk ikke.
Ej. Hvad skal den hedde? Hans Ole? Hans... Og det er jo sådan, at du har jo kodet den her maskine med koder. I don't get it. Med hjælp af koder, så har Johannes altså fået den her maskine til at kunne lave nogle tips. Og nu skal vi altså se den i aktion. Perfect. What? Det går hurtigt! Så kommer de op. De er små og søde, den her. Sådan der. Nogle små søde, nu er det nogen. Johannes, så kan vi jo lige sidde her og spise nogle chips, mens din maskine laver nogle flere chips til os. Det er sgu lækkert. Ja, det er ret lækkert. Vil du starte med at prøve? Jeg er så spændt for at smage det her. Må jeg tage to? Jeg tager ja, to. Ja, du tager mig to. Der var jo chips på 30 sekunder. Ej, det smager godt. Mm, det smager faktisk godt. Det smager rigtig godt. Ej, det smager virkelig godt. Må jeg lige få nogle flere? Mm. Ej, det smager virkelig godt. Åh, oh, så. Så er der sgu i gang. Så får vi sådan en chips igen. Det er dejligt. Jeg kan knap nok finde ud af at slå kras med en kræsslåmaskine. Og du bygger bare alle mulige maskiner. Nu kommer Johannes med en ny opfindelse, han har lavet. Det er en lille højtaler, jeg har lavet. En lille højtaler? Yeah. Det er så godt. Hvorfor snakker han japansk? You know the hiss that meter. Den kan jo spille så højt, at den kan få taget til at larme. Ja, det kan. Altså få hele taget til at rusle lidt. Jeg har jo lavet en sang, der hedder Jul hver dag. Hvis bare det var jul hver dag. Og så er der en, der har taget min sang og totalt basset den. Og jeg blev simpelthen så overrasket, da jeg hørte den. Hvis bare det var jul, så what the f***? Det var bare næsten ikke andet end bass, det der. Du har jo også opfundet noget til DR Ultra. De har hyret dig til en opgave om at opfinde noget for dem. Og det vil jeg gerne se, for jeg har ikke set det. Og du aner ikke, hvad det er. Jeg aner ikke, hvad det er. Så jeg henter det nu her. Jeg håber, jeg ser en eller anden form for støvsuger. Jeg føler jo lidt, at min hjerne, den er meget, meget lille, når jeg er i Johannes' selskab. Jeg kigger ikke. Er du klar på den? Ja. Prøv at holde det her. Det er jo rugbrød med ost. Hvad skulle jeg med det her? Jeg har mening om det, okay. Ostemaden har simpelthen noget med opfindelsen at gøre. Ellers er det meget random, du kommer med en ostemad. Jeg ved ikke helt, hvad det er. Når man hiver det her, så falder alle tingene på plads og rammer ned på en tallerken. Ja. Okay, så det er jo primært til sådan commercial reklamer, så når man filmer her og skal lave en god reklame for en burger, at det kommer i slow motion ned. Samle burger på en lækker måde, maskinen. Lige præcis. Nu har vi godt nok ikke nogen burger, men vi har en ostemad. Skal vi så ikke lige prøve at lave en lækker reklamevideo for en ostemad? Mmm, ostemad gør dig glad. Yeah. Jeg går vel ud fra, at du også har bygget det her træningscenter. Ja, det har jeg. Der var ikke mere at sige til det. Kan du bære 46 kilo? Ja, ja. Mener du det? Jeg kan bære 8. Altså, kan du tage det? Ja. Blæringsmontage. Let's go. Mm, så stærk, så sexy. Muller. Store, stærke muller. Den er faktisk tung, den her snak her. Det var opvarmning. Var det opvarmning? Ja. Er vi ikke færdige nu? Ej, du skulle opvarme, ikke? Ej, vi er færdige nu, Johannes. Er vi? Ja, det er vi. Nu er vi altså på vej ned til havnen, fordi at, der skal vi altså teste den næste opfindelse af. Og far, så er du med nu i videoen. Ja, det er jeg, ja. Nu kører vi igen, du. Vi ved godt, at du ikke gider. Ja. Så det er faktisk meget taknemmeligt. Ja, det går. Du har din næste opfindelse klar her. Kan du lige sige, hvad det er for noget? Det er nogle magnethandsker, det her. Det, som det gør, det er, at man kan klatre op af jernvæg. Der er en jernvæg lige. Smølf, 1, 2, 3. Okay, ej. Men du har jo sat sådan nogle tøjklemmer, og hver gang du klikker tøjklemmen ned, så virker magneten. På den måde kan man klatre sig op. Jeg står klar til at klæde dig. Og så kommer du op. Nej! Ej, pas nu på. Pas nu på. Jeg tager næsten ikke mere. Nej, ej, så lad være med at tage mere. Ja. Altså, hvis man vil, så vil man jo faktisk kunne kravle rimelig højt op, og hvis man var stærk. Hvorfor er det egentlig, man skal have handsker på? Det kan godt blive lidt varmt, det der klemmer, så man kan brænde lidt sine hænder. Okay.
Vedtrækning. Prøv at se, der kommer sådan en knist. Hvad er det der i tasken her? Det er et batteri. Jeg føler mig som Spider-Man. Så prøv at mærke. Nu her, så rykker den. Wow! Jeg kan slet ikke løfte mig selv. Det er fucking hårdt. Johannes, jeg gør det ikke mere. Du gør det ikke mere. Jeg kom lidt op. Jeg er meget stolt af mig selv. Og jeg følte mig som Spider-Man i de sekunder, jeg var deroppe. Jeg føler for alle, og mest for min egen skyld, at vi stopper nu. Vi kan konstatere, at det virker i hvert fald, om jeg kom højt op eller ej. Jeg er virkelig imponeret over, at han kan alt det, han kan i så en ung en alder. Han har ligesom en ting, han gerne vil gøre, og hvordan kommer han derhen? Det synes jeg er så spændende, at han så faktisk lykkes med de idéer, han har. Det er sjældent, jeg laver sådan en shout-out her på min kanal, men den her kanal fortjener et shout-out, så det er super spændende, hvor besværligt det egentlig er at lave de her opfindelser her. Så jeg vil bare sige tusind tak, fordi I så med, og jeg håber, I nød den her video her. Og vi ses i den næste video. Husk at abonnere, det er gratis, det er nemt og lækkert. Hej hej.